Kan du mærke forskel, efter du er startet her? Ja, jeg er blevet mere sikker i skolen, når jeg rækker fingeren mere op. Det er jo godt. Det er godt. Det er jo guld værd, når man skal have noget at vide, ikke? Ja. Godt. Kan de mærke forskel på skolen? Ja, min dansklærer siger, at jeg er blevet bedre til at skrive og læse, og det kører. Det er fantastisk. Hvis du viser ham, hvor den er, vil han sikkert blive glad. Godt. Giv mig en hånd. Super. Hvorfor valgte I grund Study House? Det gjorde jeg, fordi at min datter Cecilia går i 4. klasse, og så synes jeg, at der skal man kunne læse rimeligt, når man læser højt i klassen. Og hun var meget usikker på sig selv. Og det kunne jeg så se også, når hun stavede. Hun havde meget børnestavene med stadigvæk, når hun aflevede stil og sådan noget. Mm-hmm. Og så var vi så heldige, at I havde sådan en fin lille annonce i Aarhus onsdag. Ja. Og så tænkte jeg, det prøver jeg at ringe på. Og så startede vi så op her for en måned siden. Ja. Hvordan synes du, det er gået? Jeg synes, det er gået fantastisk. Okay. Jeg har fået et barn, der er mere glad og selvsikker, og synes faktisk, at det er super godt for at sige det rent. Godt. Ja. Hvor mange kurser har Cecilie været igennem? Cecilie har været igennem noget, der hedder blå kursus. Mm-hmm. Og så noget på det, der hedder rød kursus nu. Okay. Og så har hun jo også en fantastisk lærer. Det gør jo også meget, ikke? Så, og det går simpelthen bare super godt. Det er jo dejligt. Ja. Godt. Kan du mærke forskel, efter hun er startet? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at hun er mere glad, og hun er mere sådan den der med at gå på, og sådan har ikke problemer, når vi laver lektier derhjemme og sådan noget, fordi det har vi jo også lyst til at vise, hvad vi kan og hvorfor. Så ja, jeg synes, det går godt. Ja, det er godt. Fantastisk. Ja. Det kan man så sige er en succes. Det er dejligt. Ja. Det er super dejligt. Så må du læse herom. Kan du læse bare det første stykke? Ja. Bier stikker. Flot. Mikkel siger, at bier stikker. Er det rigtigt, at bier stikker? Mm-hmm. Se på Mikkel. Se, han nikker. Han er helt sikker. Det er rigtigt, at bier stikker. Flot. Hvad har du lært af at være her? Har du lært noget under de forskellige kurser, du har? Du har jo været her nogle timer. Altså jeg troede jo bare, at man kom ind og afleverede, men så den super lærer, hun har, hun sagde, nej mor, du bliver, fordi hvis man er med i og ligesom at høre og forstå den måde, de lærer tingene på, jamen så er det også nemmere for mig at lave lektier med hende. Mm. Så jeg har for meget ud af det også. Okay. Jeg har for eksempel aldrig som barn lært at læse med lyde og sådan noget. Det har jeg så lært nu ved at Cecilie egentlig underviser mig lidt i det, ikke? Og jeg giver hende så lidt igen på den måde. Mm-hmm. Det kan være, at du har været med ude ved spejlet og lave NG-lyd også. Ja. Det er jo godt. Ja, fordi vores superlærer, hun har jo med, at vi skal simpelthen lukke munden op, og vi skal jo råbe lidt, og vi skal have frem med de lyde der. Så ja. Så I er blevet gode til at hakke lyd op, som vi siger. Fantastisk. Altså jeg er nok ikke, men Cecilie er i hvert fald. Ja, helt sikkert. Det er godt. Ja. Fordi det gør jo også, at man får en vis mere større forståelse af det danske sprog, for det er ikke bare så nemt. Nej, det er bestemt ikke. Nej. Så vi er i hvert fald super glade for det. Ja. Det er helt sikkert. Og så må du gerne tage den næste side. Nu skal du lære her. Bogstavet I kan lyde som et E. Ja. Så har vi den næste her. Kan du prøve at hakke op for mig? Ja. I. Hvad siger I? Æk. Ikke. Nej, æk. Ikke. K. Ikke. Flot. Kan du give mig en historie med ikke? Ja. Jeg vil ikke med i svømmehallen. Super. Næste? Ja. En. Og hvad er det? Det er stort. Det er nemlig rigtigt. Så det er en. Ja. Og en sætning med ind. Vi skulle alligevel ind i svømmehallen. Godt, flot. Så mærker vi på andre fag? Ja, også i matematik, der kører vi også bare derudad. Det gør vi? Ja. Okay. Kører du mere selvstændig nu? Ja. Ja, det er godt. Har du lært din mor noget? Ja. Ja, det var godt. Det er godt. Hvad med dig, Annette? Hvordan synes du, det går din datter? Jeg synes, det går rigtig godt. Rigtig godt. Hun er mere selvsikker og føler sig også lidt mere tryg, tror jeg. Ja. Fordi her på Study House, der får man også at vide, at man er god. Man kan godt komme lidt med og sige, det kan jeg ikke, og det vil jeg ikke. Og så har man jo en god superlærer der siger, det kan du godt. Så nej, jeg synes, hun er vokset rigtig, rigtig godt. Det er dejligt. Det er super skønt. Ja. Hvad så i hjemmet? Kan du mærke noget også? Med lektielæsning eventuelt? Ja, det synes jeg. Det er sådan noget med, at nu har hun aldrig været den der ikke vil lave lektier, men hun har lidt mere at gå på mod, og matematikken, den vil hun før tiden gerne have mig til at sidde og lave sammen med. Behøver jeg ikke mere. Kan selv.
Dejligt. Så det er bare skønt. Ja, det er Ja. dejligt. Ja. Og du rejser også en gang imellem frem til Sjælland. Hvad siger din far? Han synes også, jeg er blevet kanongod. Prøv at stave til ikke. I-K-K-E. Flot. Stav til tække. T-I-K-K-E. Flot. Stikke. S-T-I-K-K-E. Ja, det er flot. Godt. Nikke. N-I-K-K-E. Ja, det er godt. Hække. H-I-G. Nej, H-I-K-K-E. Flot, skat. Ligge. L-I-G-G-E. Super. Har du fået lettere ved at læse de lange ord? Ja. Bruger du delereglerne? Ja. Det var godt. Så har du lært noget. Ja. Ja. Fordi hvis du ikke bruger det, så har du ikke lært det. Det er altid en sikkert tegn. Så det er flot. Ja, det er flot. Bruger I det også, når I laver lektier hjemme, Annette? Når hun nu for eksempel har lavet sin stil, de har meget med, at de låner en bog på biblioteket, Ja. og så skal de lave et referat ud af den bog. Så får Cecilie lov til selv at skrive ned, og så gemmer vi lige deres tid, og så går vi i gang med at rette. Og der bruger vi den metode der, for der kan hun også høre, hvordan det ordene deles, og hvor der skal være komma, og hvor der skal være punktum. Så ja, det er simpelthen super godt det her. Flot. Det er det. Det er jo kanon. Ja, det er kanon. Ja. Jeg bliver så stolt. Moren er stolt. Ja, meget.